Ligesom et puslespil består jorden af forskellige brikker, som vi kalder de tektoniske plader. Vi vil nu demonstrere, hvordan de tektoniske plader kan bevæge sig, og hvad der sker. Når to tektoniske plader går fra hinanden, så stiger der magma op gennem jordoverfladen. Magmaen det bliver så til jord, og det er blandt andet derfor, vi har en bjergkæde under vandet. Men hvis mængden af magma den er stor nok, så stiger det op gennem havoverfladen, og der opstår en ø. Og det er også på den måde, at Island er opstået. Når to tektoniske plader støder mod hinanden, og den ene er tungere end den anden, vil den tunge plade presse den lette plade ind under den anden. Derefter vil der komme magma op. Når to tektoniske plader bevæger sig op ad hinanden, opstår der kraftige spændinger i pladen, der forårsager brud i jorden, og i forbindelse med bruddet opstår jordskælv. Dette kaldes forkastning. Når to tektoniske plader støder sammen, skubber de hinanden opad. Det er derfor, der kommer bjergkæder, og Mount Everest vokser f.eks. få millimeter hvert år. Mellem de tektoniske plader finder vi områder på jorden, hvor vulkaner og jordskælv og gejser findes. Men der kan også opstå vulkaner midt inde på en tektonisk plade. Det kaldes et hotspot. Her stiger magmaen op af ukendte årsager. Det mest berømte hotspot er øgruppen Hawaii. Skjoldvulkaner er ikke særlig eksplosive, fordi magmaen ikke indeholder særlig meget vand. Mange af dem ligger under havoverfladen, hvor der skabes nyt land, fordi pladerne trækker sig fra hinanden. Det hedder skjoldvulkaner, fordi dens lava strømmer hurtigt ned ad siderne og størkner først flere kilometer væk. Derfor kommer det til at ligne en stor fladt skjold på jordoverfladen. Keilvulkanen er den mest almindelige vulkan. Vulkanen er høj og har stejle sider, fordi lavaen størkner på vej ned ad vulkanens sider. De fleste ligger der, hvor pladerne på havbunden bliver skubbet ind under hinanden. Inde i en eksplosionsvulkan er lagene inde i vulkanen næsten ikke til at bryde igennem. Når magmaen stiger op af vulkanen, når meget af det er størkne på vejen. Den magma, som ikke når en størke, indeholder meget gas, og det bliver meget eksplosivt. Udbruddet er derfor altid en kæmpe eksplosion, hvor aske og pimpsten bliver slået ud af vulkanen. Efter eksplosionen bliver der et stort krater, og det kan muligvis blive fyldt med vand. Her viser vi et forsøg, der skal demonstrere en vulkan i udbrud.